Velkommen til webinar om Mulevitten. I dag der skal I høre både om Mulevittens læsespor og litteraturspor, og I skal møde de to forfattere, der står bag materialerne. Allerførst skal vi høre om læsesporet. Mulevitten er et dansk system til indskolingen, målrettet 0. til 2. klasse. Det består af to spor. Et læsespor og et litteraturspor. Læsesporet er et struktureret og gennemprøvet læseprogram. Det bygger på en systematisk og lydbaseret tilgang til læseundervisningen med tilhørende individuelle læsebøger. I materialet til 0. klasse er leg, nysgerrighed og fællesskab centrale elementer. Eleverne får blandt andet kendskab til bogstavernes lyde med afsæt i den charmerende fortælling om Villa Vakkelvogn. En læsepædagogisk bearbejdet fortælling, som understøtter indlæringen af bogstaverne ved hjælp af huskekroge. Bogstaverne får således personlighed med fokus på at sætte bogstaver og lyde sammen. Pernille Frost, du er forfatter til Mulevittens læsespor. Velkommen til. Tak. Vil du prøve at fortælle lidt om, hvad det er, der gør læsesporet særligt? Ja, det er jo et materiale, som kun tager sig af den del af dansk, begynderdansk, som er læsning og tilegnelse af skriftsproget. Så bare det, at det litterære er skilt fra, det er jo særligt. Men derudover så er det et system, som sørger for, at alle kommer i mål, og det gør vi med nogle særlige greb. Og et greb, det er for eksempel mestring. Vi starter nede fra 0. klasse og sørger for, at de får et funktionelt bogstavkendskab, som al deres videre udvikling skal bygge videre på. Og så arbejdes der med elevernes bevidsthed om deres egen læring, men også om forholdet mellem lyde og bogstaver, og om hvordan man lærer, og strategier til at læse og udvikle sig med. Så der er et meget stort stiliseringsarbejde, som læreren bliver klædt på til. Men også evaluering løbende, sådan så man kan differentiere og lade dem udvikle sig individuelt i forhold til deres skriftsprogsudvikling. Ja. Pernille, et funktionelt bogstavkendskab, hvad betyder det helt konkret? Ja, altså man kan måle sig frem til, om elever har et funktionelt bogstavkendskab, og det er noget med at kunne både de store og de små bogstaver helt umiddelbart, altså uden at skulle tænke sig om eller tælle sig frem til det ved at sige alfabetremsen, men altså være helt sikker i bogstaverne. Og det, er det både i lyd og form og navn? Ja, og så er det at kunne at vide og forstå, at der er en lyd bagved, der hører til bogstavet, ja. Og så kunne smelte 2-3 bogstaver sammen. Og ikke mindst at kende læseretningen og forstå, at den skal bruges. Det er ikke ligegyldigt, om man smelter bagfra eller forfra. Mm. Man skal ikke springe nogen over, man skal ofre hver eneste bogstav opmærksomhed. Så det er funktionelt bogstavkendskab. Det skal til, når man skal begynde at læse uautomatiseret, og det er jo det, børn gør i starten. Ja. Så det er rigtig vigtigt, at det kommer på plads i en grad, så man kan sige, at den besværlige øvelse, der er at læse i starten, den har i hvert fald de allerbedste betingelser. Ja. Hvad kan der ske, hvis man nu giver eleverne en læsebog, inden at det funktionelle bogstavkendskab egentlig er på plads? Jamen, så må barnet jo kompensere og finde på noget, og det bliver meget svært at læse tekster, og selv tekster, som er meget enkle. Så der må man gætte, eller prøve at huske det, som nogen har læst op for en, digte. Mm. Og det er noget, man kan bruge til noget andet, for eksempel når man skal arbejde litterært, men når man skal afkode tekster, så er man faktisk nødt til at forholde sig til præcis, hvad der står. Og det er ikke nogen god strategi at bare kigge på det første bogstav og så gætte derudfra. Så kommer man ikke til at udvikle sig ordentligt. Så det er rigtig godt at starte med det funktionelle bogstavkendskab. Og man ved jo, at 25% af variationen i deres senere læsefærdigheder skyldes netop det her bogstavkendskab. Så det er sindssygt vigtigt at få det med fra starten. Og det er det, de svageste falder på. Det er, at bogstavkendskabet ikke var ordentligt. Og det taler jo ind i mestringsprincippet i virkeligheden. Ja, for mestring det er det princip, der hedder, at der er noget, der ligger til grund for noget andet. Og at man skal sørge for at fokusere på for hver enkelt elev, vide hvor de er for det første, og have evalueringsredskaber til det, men så sørge for, at de kommer i mål. For eksempel med det funktionelle bogstavkendskab. Men inden da, og i 0. der vil det være, at man har fonologisk opmærksomhed. Men
i funktionelt bogstavkendskab skal der arbejdes med, og hvis ikke det er på plads, så skal man ikke bare gå videre, men man skal hjælpe dem til at faktisk at mestre det. Og sådan vil der være lag, som skal lægges oven på hinanden, og som man skal tale med eleverne om, hvad er det, vi arbejder med nu, hvad sigter vi mod at mestre nu. Og det her med mestring, Pernille, det er jo tydeligt i arbejdsbøgerne også, og det skal vi se, hvordan fungerer nu. I Molevitten hører der en fælles arbejdsbog med til hvert klassetrin. Arbejdsbogen til 0. klasse hjælper eleverne frem til mestring af de små og store bogstaver. Mens arbejdsbøgerne til 1. og 2. klasse er vendebøger, hvor den ene del har fokus på arbejdet med ord og stavning, og i den anden del træner eleverne skrivning og drilleord. Pernille, der er 3 arbejdsbøger, blandt andet til materialet. Og det vendebøger, det er sådan lidt særligt. Ja, det kan man jo sige. Det er egentlig principielt bare 2 bøger, der er samlet i en. Sådan så man kan arbejde med sproglig viden og bevidsthed i den ene del, og i den anden del, der arbejder man med at udvikle skriftsproget og håndskrivningen simpelthen. Og skrive små 5-årsfortællinger og træne nogle drilleord, de hyppigste drilleord. Men når det kan samles i en, så er det fordi her i de ting, man skal arbejde med her, dem skal man mestre. Man skal kunne mindre, men man skal kunne det bedre. Det er simpelthen også en del af mestringsprincippet. Så der er, hvad man kan nå i 1. klasse at arbejde med. Der er til en lektion om ugen i sproglig viden og bevidsthed, og så er der en lektion om ugen i håndskrivningsarbejdet også. Ja. Så der ligger 2 lektioners arbejde. Ja. Men i materialet, der er det jo 3 lektioner om ugen. Eleverne arbejder med Molevitten. Hvad med den sidste lektion? Ja, men der er jo et website, som leverer alt det, der skal bruges til at stilisere undervisningen i læsning. Alt det metaviden, som alt det ekstra viden om deres egen udvikling, som eleverne skal have, det får de ved en masse opgaver, der ligger på websitet. Så der er jo også til en ugentlig lektion. Og så kan man jo få forklaring og stiliseringsinstruks i lærervejledningen, som gør noget særligt ud af at vise, hvordan man faktisk modellerer og får tempoet til at passe til, så de svageste kan være med, og så man kan lade de stærkere spurt foran, eller arbejde med spurtebogen for eksempel. Ja. Metaviden. Hvad kan det være? Hvad er det for en metaviden, eleverne de har brug for? Jamen det er for eksempel, at de er bevidste om, hvilken udvikling de skal igennem, når de skal læse. At der er forskel på børns og voksnes læsning. At det der med at automatisere sin læsning, at det kommer til at betyde, at de til sidst bare kan kigge på ordene og vide, hvad der står. Det har man jo ikke altid bekymret sig om at fortælle børn. Men det er jo rart for dem at vide, at det er måske besværligt nu, hvor man sidder og smelter lyde sammen. Men den 10. gang, man læser et ord, der kan man pludselig kigge på det. Og se, hvad der står uden anstrengelse. Og det er vidunderligt for dem at vide, at sådan bliver det, og det får mere sådan flow-natur, når de har arbejdet sig igennem sådan et mundtligt ordforråd. Ja. Men når du siger, at der er 2 bøger i en, ja. Hvad så med tempo? Altså, jeg tænker jo 2 bøger og 1 bog, hastighed, at man kommer hurtigere igennem. Nej, det passer med, hvad man kan nå på et år. Ja. Jeg tror, der er rigtig mange lærere, der kender, at man har haft 2 arbejdsbøger, og man når halvdelen eller 3/4 igennem dem. Og det er en meget utilfredsstillende følelse. Og skal man nu fortsætte med dem næste år, eller hvad skal man gøre? Men her er der altså præcis afsat, og det er også afprøvet, at det er det, man kan nå, hvis man skal mestre det ordentligt. Og så i mestring ligger der også det, at på indholdssiden, hvis vi skal snakke om det, at der er et genkendeligt antal opgaver. Altså man kan sige, at det følger princippet ny vin på gamle flasker. Så i første omgang skal der modelleres rigtig meget for at få de svageste med. Men efterhånden så vil de finde ud af, hvordan opgaverne kører, og bedre kunne klare dem, altså mestre dem bedre og bedre. Så eleverne vil opleve deres mestring, men læreren vil også opleve, hvordan de bliver bedre og bedre til at syntese, og til at danne sætninger, og til at bygge ord, og hvad de ellers skal arbejde med i arbejdsbogen. Opgaven i arbejdsbogen spiller jo faktisk sammen med læsebøgerne, som vi har stående her, og det skal vi høre lidt mere om nu. I 1. og 2. klasse bygges der videre på elevernes kendskab til bogstaverne.
Eleverne bevæger sig fra lydafkodning til automatiseret læsning i et passende tempo. Her får de rig mulighed for at dykke ned i læsebøgerne, der tilbyder 9 forskellige niveauer at starte på. Molevittens læsespor sørger nemlig for, at alle elever opbygger mestring, før de rykker videre til det næste niveau. Pernille, 9 læsebøger er der i Molevittens læsespor. Hvorfor så mange? Ja, det er for at give en tilstrækkelig mængde træning, så eleverne kommer fra den allerførste meget besværlige læsning til den helt automatiserede og flydende afkodning, hvor det er nemt og overskudsagtigt at læse, hvor man kan forstå umiddelbart det, man læser. Så de 9 læsebøger, de rummer 40.000 løbende ord, og det vil sige, at det svarer til omkring 100 letlæsningsbøger. Og det udvikler sig på rigtig mange parametre, sådan så det bliver kun gradvist sværere hele tiden, og eleverne kan følge med i deres egen udvikling. Hvordan skal de bruges? Ja, det er jo meningen, at de skal læses helt individuelt, så det er altså ikke en fælles læsebog. Man kan sagtens lave markerlæsning over i skolen, men ellers så læser de i skolen eller hjemme individuelt. Og så er der for hvert kapitel en gul side, som samler op på de ord, der er blevet introduceret, og det er alle sammen ord, som er i deres mundtlige ordforråd helt ind til de sidste 2. Og de ord er listet op efter stavemønstre, sådan så eleven kan begynde at anerkende og opfatte nogle stavemønstre. Det understøtter den almindelige undervisning også, at de får fat i nogle stavemønstre, alle de betingede lyde, der er i dansk. Så de skal bruges individuelt, og eleven skal måske høres læse ved skift mellem bøger. Læreren starter året med at screene eleverne og finde ud af, hvilket niveau de starter på, men de allerfleste vil skulle starte med den første. Nogle enkelte, som ikke havde bogstavkendskabet på plads, vil måske have gavn af at gå tilbage til den helt lydrette og starte med den. Og nogle enkelte, som er kommet et stykke videre af egen drift, kan starte med toeren. Men ellers vil de skulle de allerfleste starte fra begyndelsen og så gnave sig igennem alle bøgerne, og der vil de have udviklet sig enormt meget. Men man skal lade dem spurte, og det kan jo være, at der er nogen i første klasse, som arbejder sig ind på anden klasses bøger. Der er ingen grund til at holde dem tilbage. Mm. Og når de når den sidste bog, så er de klar til at læse hvad som helst i børnelitteratur, fakta og skønlitteratur, som ikke er læst pædagogisk bearbejdet. Og hvordan skal de læse teksterne, eleverne? Ja, de skal læse dem gentaget af anbefalingen. Det kan man så trappe ned. Men fra starten skal de læse gentaget. Altså man ved, at alle børn har noget ud af at læse gentaget. De svageste har mest ud af det. Men man kan lytte til deres første, anden og tredje genlæsning, og der vil være nogle af de allerhurtigste, som meget hurtigt skal ned på 2 eller endda 1 gennemlæsning, fordi der ikke er nogen forskel. Men de svageste har virkelig meget ud af at læse 3 gange. Dels for forståelsens skyld, men også for at de på sigt udvikler både sikkerhed, hastighed og som sagt forståelse som den sidste parameter, de kan udvikle sig på med gentagen læsning. Og hvad er det så for nogle historier, eleverne møder i læsebøgerne til Molevittens læsespor? Det kan lyde meget kedeligt, når der ligesom er taget alle de her sproglige hensyn og lydrethed osv., men der er faktisk blevet historier, som tiltaler både drenge og piger, med rigtig meget humor, og de er helt vildt forskellige. Altså det er fakta, det er fiktion, det er gåder og vitser, eventyr, fabler, realistiske historier. Og børnene kan more sig over dem og opleve deres udvikling samtidig. Så det er helt sikkert også historier, der også gennem de meget sjove tegninger appellerer til børnene. Det er nogle rigtig spændende illustrationer og sjove illustrationer, som Lars Samsø har bidraget med, og dem nyder de meget, kan vi høre. Det er dejligt at høre. Tak for det, Pernille. Velbekomme. Og nu skal vi over og høre Kenneth fortælle lidt om litteratursporet. I litteratursporet er lærerens oplæsning omdrejningspunktet. På den måde kan alle elever være med, uanset læseniveau. Eleverne skal give udtryk for deres indtryk af teksterne gennem leg, spil og kreative opgaver. Så de bliver klædt på til at skrive, at tale om tekster og til at bruge faglige begreber som værktøj til at undersøge litteraturen. Litteratursporet introducerer eleverne for alle typer af tekster. Både tekster i øjenhøjde med eleverne og tekster, hvor eleverne skal stå på tæer.
Fælles for teksterne er, at de har potentialet til at fange eleverne gennem temaer, som eleverne er optaget af. Kenneth, det er dig, der er forfatter til Mulevittens litteratursporer, og derfor også forfatter til bogen om litteratursporet og hele Mulevitten. Hvorfor den titel? Og hvad indeholder bogen? Jamen, bogen hedder Bogen om litteratur og hele Mulevitten af sådan to årsager. Det er, at i modsætning til læsesporet, som fokuserer på kompetenceområdet læsning, så er der i den her bogen om litteratur og hele Mulevitten, der kommer jeg omkring alle kompetenceområderne, både fortolkning, fremstilling og kommunikation, men også læsning, men her via oplæsning og det fællesskab, oplæsning giver. Men ellers er der fokus på fortolkning, fremstilling og kommunikation, så derfor er det hele Mulevitten i danskfaget, som bogen kommer ind på. Og så er det også sådan helt konkret, at der er kun én bog per årgang. Det vil sige, at den grundbog, man plejer at kende, og så en aktivitetselevbog ved siden af, den er slået sammen til én. Det vil sige, at teksterne, man arbejder med, og elevopgaverne, man arbejder med, de er alle sammen i den her ene bog. Og teksterne, som der bliver arbejdet med, nu er det jo 0. 1. 2. klasse bøgerne målrettes mod. Hvordan arbejdes der med dem? Jeg har sådan valgt en helt særlig tilgang til litteraturen, som jeg kalder en æstetisk tilgang. Og det vil sige sådan overordnet, at eleverne skal have mulighed for at give udtryk for de indtryk, som teksterne giver. Altså lidt væk fra at sige, hvad betyder teksten, til hvad får du ud af teksten, hvad siger den der? Og så kobler jeg fagbegreber på og litterære værktøjer senere, så de får sådan en udvidelse af deres forståelse af litteraturen og tekster generelt. Og man kan sige, at den her æstetiske tilgang, der handler det meget om at få en krog i eleverne, fordi det nytter ikke noget at arbejde med tekster, hvis der ikke er en krog i eleverne. Så de skal have sådan en sandelig krog i teksterne. For eksempel så kunne man jo sige, at kære Anna, jeg har en flodhest med i dag. Det var fordi, da jeg var barn, der fik min kammerat et marsvin, og der var en anden, der fik en hamster. Men min far, han gav mig en flodhest. Og det gik ikke godt. Og så kan man så begynde at læse. Så er man nysgerrig. Og nu er man nysgerrig, fordi nu skal vi til at læse fagbøger om dyr. Ja. Og så har man allerede en krog i eleverne. Og så kan man sige, at bare det at have en flodhest med, det er jo et artefakt. Og det der med at have nogle ting med i spil i klasserummet, når man skal åbne en tekst, det viser undersøgelser også, at har man ting med, konkrete ting, det vækker elevernes engagement og motivation for at gå ombord i tekster. Er der andre ting, som sådan er vigtige i forhold til elevernes motivation og engagement? Ja, i litteraturen der er det meget vigtigt, at vi får eleverne på banen lige med det samme. At der, hvor at vi kan have sådan, vi tænker, ej, nu skal vi give udtryk for, hvad oplever I ved teksten? Hvad minder teksten om? Hvad genkender du fra andre tekster? Den der samtale kan være rigtig svær at få hul på nede i de yngste klasser, fordi de oplever en masse, men det med at sætte sprog på kan være vanskeligt. Så derfor er det vigtigt, at de får sådan en sanselig oplevelse. Det kan for eksempel være, når man har hørt en historie, så går man ud og leger den, eller man klæder sig ud som hovedpersonerne, eller man laver et spil, og så hvor der er fokus på forskellige fagområder inden for litteraturen. Det kan være personer, det kan være handlingsforløb, det kan være miljø, men hvor de får en sanselig oplevelse, hvor drenge og piger får en større mulighed for så at give sæt ord på senere, fordi nu har de oplevet det på egen krop. Ja. Og så er vi i virkeligheden inde omkring noget, der minder om en analyse, ikke? Jo. Ja. Det er dybt fagligt, når man har en æstetisk tilgang. Det der sådan er forskelligt fra den der traditionelle måde, eller den meget litteraturteoretiske tilgang, det er, at de får en kropslig oplevelse og giver udtryk for deres oplevelser på alle mulige kreative og sanselige måder, inden der kommer et sprog på, inden der kommer faglige begreber på, for det kommer der, og det er væsentligt, fordi det giver også en dybere forståelse af tekster. Vi skal huske, at målet for litteraturundervisningen, det er jo, at eleverne får udtryksglæde, og de finder glæde i at udtrykke sig sprogligt.
Så det skal vi hele tiden prikke til og pige, så de føler, at de kan udtrykke sig, men også at de bliver motiveret for at sætte ord på deres oplevelser. Et eksempel kunne også være, at i de yngste klasser er der utrolig stor fokus på ordets funktionalitet. Hvad betyder ordet? Hvordan bøjer man ordet? Hvordan siger man? Hvordan sætter man bogstaver sammen? En æstetisk tilgang kunne man jo også have. Altså, hvad er et ord? Hvad betyder det her ord? Hvad er det for et lækkert ord? Altså, have en æstetisk tilgang med, at ord er meget mere end et substantiv og et verbum. Det er noget, det kan noget, det får fantasien på vinger. Og det kan I for eksempel se et eksempel på her, hvordan man kan åbne det op for eleverne. Kære 0. dag, ugens ord, jeg har valgt til jer, det er kanalje. Og jeg har valgt kanalje til jer, fordi det er et rart ord at sige. Det er som om, at når jeg siger kanalje, så er der sådan en rytme i, og det er godt at sige, og det får min fantasi til at svæve. Og jeg tror, en kanalje, det er en meget stor og grøn vingummi, som man kan tygge på i meget lang tid, uden at den forsvinder. Så det er et langtidsholdbar vingummi. Det er en kanalje. Og hvis I ikke tror på, hvad jeg siger, så kan vi finde ud af det. Men jeg afslører det først på fredag. Men ugens ord, det er kanalje. Kenneth, nu har du fortalt om en æstetisk tilgang til litteraturundervisningen og fortolkning af tekster. Men hvad med de andre kompetenceområder? Eksempelvis fremstilling. Der er der fokus på den opdagende skrivning, at eleverne har lyst og mod på at skrive. Og der er der i bøgerne en sådan en tydelig opskrift, kalder det skriveopskrifter, som peger ind i fremstillingsformer, i teksttyper, så eleverne skriver i for eksempel en argumenterende tekst, en berettende tekst, og det kunne for eksempel være, at de skriver en oplevelse på et postkort, eller de skriver en opskrift. Så det er meget tydelige skriverammer, så de er stiliseret i deres skriveproces, men hvor der er fokus på, at de har mod på at skrive og sætte ord sammen. Fordi målet er jo efter anden klasse, at de kan skrive i en bestemt teksttype, 3 sætninger i en bestemt teksttype, og det øver de at eksperimentere det med igennem helt fra 0. til og med 2. i bogen om litteratur og hele muligheden. Så der er tydelige skriverammer inden for bestemte teksttyper, og så er der fokus på, at de har mod på at opdage skrivningen. Og den opdagende skrivning, hvad er det går ud på? Det går ud på, at der ikke er fokus på, hvordan man staver ord, men der skriver man, som man tror, et ord ser ud, hvor fokus er på, at de ser det sproget som en henvendelsesform, og der er en modtager. Og det taler ind i kommunikation? Det taler også ind i kommunikation, ja. Som også er et kompetenceområde, som der er fokus på. Jeg ved, at der er rigtig mange lærere, der synes, det kan være svært at inddrage svensk og norsk. Eksempelvis, det hører ind under kompetenceområdet. Der er fokus på både svensk og norsk i bogen om litteratur hele muligheden. På en sjov måde, der er MGP. Svensk MGP inddrager vi, og der er Stian Hole, en helt ny tekst af Stian Hole. Så det norske er med. Og så er der fokus på, at eleverne lærer at stå frem og fortælle om de produkter, de laver. At de udtryk, de giver for de indtryk, de har fået. Der laver de produktioner, som de skal stå frem og fortælle om. Fordi det er en helt central del af dansfaget, at de har mod på at tørre stille sig frem og kan og vil og har noget på hjerte. Og det fører hen til, at evalueringsdelen, hvordan sikrer jeg så, at de lærer alt det her? Det gør jeg ved, at det ikke er sådan. De fortæller ikke om, hvad de har lavet. De viser, hvad de har lært. Altså, alle forløbene, alle kapitlerne afrundes med at vise, hvad du har lært, hvor man kan vælge mellem nogle af opgaver, som tager temperaturen på, hvad har de været fokuseret på, hvilken faglige områder har de været igennem, og så laver de en produktion. Det kunne for eksempel være, at de stiller sig op og præsenterer et produkt, de har lavet, som man kan se her. Den her bold, som hedder Hårknude. Og allerførst så har jeg skrevet en hemmelighed, og så krøllet den sammen,
og lavet en masse papirstrimler og puttet udenpå. Og så har jeg pakket det ind i elastikker, eller sådan sat det sammen med elastikker. Og mit kunstnernavn, det er så Rullende Bold. Og det her, det er så Hårknuden. Kenneth, nu har vi så set, hvordan at eleverne de arbejder med nogle af de elementer, der er i arbejdsbogen. Men der er noget, du har glemt at fortælle om, som er gennemgående for de tre arbejdsbøger. Er det ikke rigtigt? En helt særlig person. Det er rigtigt. Ja. Og det er Ruth Viola med bindestreg. Det er jo sådan, at Ruth Viola med bindestreg er helt centralt i bogen om litteratur, hele Mulvitten. Det starter i 0. klasse, hvor der er en hel oplæsningsbog, som børnehaveklasselæreren læser op om Ruth Viola og hendes familie og hendes klasse. Og i 1. klasse er der en ny historie om hende i bogen, og det er der også i 2. klasse. Og det, jeg tænker, og det, der har været målet med historien om Ruth Viola med bindestreg, det er at skrive nogle gode fortællinger om en pige i øjenhøjde med de børn, der går derude. Og det er en helt særlig pige. Hun er fuld af entreprenørskab. Hun er fuld af gejst, og hun stiller spørgsmål ved livet og skolen og forældrene, og der er forældre, der er mærkelige og sjove, men de er grunde okay. Altså, de voksne er grunde okay. Så Ruth Viola med bindestreg, bare hendes navn, vækker jo, skulle jo gerne vække sådan, hvad betyder det? Og det er jo, fordi hun har en hemmelig ven, en hemmelig usynlig ven, der hedder Ole. Bare kald mig Ole. Og han tror nemlig, at med bindestreg er Ruth Violas efternavn. Der fik du krogen i mig. Det var godt. Ja, og jeg håber også, eller vi håber, at Mulvitten har fået krogen i jer. I hvert fald skal I have tak, fordi I kiggede med i dag. Tak for i dag.